Vi har lavet et lodtrækningsforsøg i Vejen til hverdagslivet, og det er en meget kontrolleret måde at lave et setup på. Så vi har haft 5 kommuner, som har rekrutteret mennesker, der gerne vil have den her indsats. Så har de sagt at ja til at deltage i forskningen, og derefter har de fået at vide, du er kommet i indsatsgruppen, du skal have indsatsen, eller de har fået at vide, du er kommet i en kontrolgruppe, du får ikke indsatsen. Resultatet af lodtrækningsforsøget er på det, vi kalder det primære effektmål, som er det, man sat hele forsøget op til. Det er, at det har en effekt på person recovery. Så har vi suppleret det med nogle tillægsanalyser, hvor vi har kigget på nogle andre mål. Det må man godt, og det indikerer, at det også har effekt på selvvurderet funktionsniveau og selvvurderet livskvalitet. Det er lodtrækningsforsøget. Og så kan man sige, at det er jo et meget lille resultat. Nej, det er ikke. Det er faktisk et meget, meget vigtigt resultat, at man har fundet den her effekt på person recovery. Fordi at jeg har ikke kunne finde nogen andre indsatser, der har den her effekt på person recovery, som er en meget vigtig kan man sige, effekt, hvis man skal kigge på, hvordan man skal hjælpe mennesker med psykiske problemstillinger i at komme videre i livet. De andre analyser, de kvalitative, der vil jeg primært tage eller referere til, hvad brugerne siger om det. For det andet, det er mere til intern brug af, hvordan vi organiserer det. Men med hensyn til brugerne, så det de har lagt meget vægt på, det er, at der er blevet skabt et trykrum, og når man har et trykrum, kan man vokse. Så begynder man at kunne deltage i de her ting, der indgår i indsatsen, de forskellige måder, man arbejder på en kan man sige, genuin måde. Man tør gå ind i det arbejde, det er, fordi at man via den her manual har fået skabt det her fundamentet for et trygt rum. Og når man får det her trygge rum og bruger de redskaber, der er i manualen, så begynder man at kan se sig selv på en ny måde. Man begynder at have troen på, at man kan ændre de ting, man gerne vil i sin tilværelse. Nogle meget, meget vigtige parametre, hvis man skal have effekt på det, der hedder person recovery. Hvis vi skal have de her resultater ud at leve, om jeg så må sige, så er det for mig, og det synes jeg bestemt, vi skal. Altså, hvis jeg sammenkæder med, at nu har vi en indsats, der er kort, og dermed kan man sige ikke dyr, som har det her resultat med, at den virker så godt på person recovery. Vi har ikke nogen andre indsatser, der kan det samme. Det er det, vi har efterspurgt, det er det, politikerne efterspørger, det er det, brugerne efterspørger. Det er sådan set også det, både region og kommune efterspørger, at vi bliver mere recovery-orienteret, som det hedder. Så vil jeg sige, kan I komme i gang? Vi skal simpelthen lave den her indsats, og det skal bare indføres. Fordi at vi har ikke noget, der er bedre, og vi ved, det virker nu. Så hvis vi skal have ændret psykiatrien, så er det en af de indsatser, vi skal skynde os at få indført.